Hej! I den her video der vil jeg gerne vise jer, hvordan man bruger shading og shine på en nem måde. Jeg håber, I kan bruge det. Jeg starter med min shading, og jeg bruger Vintage fra Trumborg. Den har en rigtig, rigtig god farve til at lave skygger på kinder og andre steder i ansigtet. Når man shader kinden, så skal man altid huske at holde sin shading over den usynlige linje, der ligger ned her. Hvis man ikke har den linje særlig kraftigt i sig selv, så skal man suge kinderne ind, og så kan man ligesom se den lidt tydeligere. Hvis man kommer under der, så kan det blive meget 80'er-agtigt. Husk, når du shader, at du kommer helt ud til hårgrænsen, sådan så der ikke kommer til at sidde en linje af bar hud herude. Når du har lagt din shading, så husk at få blendet ud i kanterne. Du kan gøre det med en ren børste, på samme måde som når du blender din øjenskygge ud. Der er mange muligheder for shading. Umiddelbart synes jeg, at det er bedst at bruge det på kinderne, men når vi er på photoshoot, så kan et langt ansigt faktisk blive hjulpet meget med, at man lige shader lidt på hagen og en lille smule i panden. Hvis der er en lidt bred næse, så shader vi en lille smule ind her. Men det skal man lige passe på med, når man er privatperson, og man selv skal gøre det, for det kan altså godt virkelig blive noget rod. Når man har lagt sin shading, så kan man lægge sin blush. Shading og blush skal ikke forveksles. Shading er noget, man laver for at få kindbenene op eller ændre en facon i ansigtet. Blush det er noget, man bruger til at få noget friskhed frem i kinderne eller noget. Hvis man ikke kan finde ud af, hvor man skal lægge sin blush henne, så kan man smile, og så er det nemmere at finde ud af. Så lægger man det lige her på æblekinden. Det er der, den hører til. Når jeg er færdig med min shading og blush, så går jeg til highlight. Jeg har en highlight fra Trumborg i pudderform, og jeg har en flydende en fra MAC. Jeg starter med min flydende highlight. De steder, jeg synes, det er vigtigst at komme på, er omkring øjet, nærmest i et C, ned på kindbenet og op på lige under brynet. En lille smule på næseryggen. Pas på, at man ikke lige rører næsetippen, så kommer det til at se fedtet ud. Lidt over amobuen. En lille smule inde i øjenkrogen. Og en gang imellem ligger en lille smule shine midt på øjenæblet, så det shiner, når man blinker med øjet. Hvis jeg gerne vil have det en lille smule mere intens, så bruger jeg min highlight, der er i pudderform, for ligesom at give en ekstra shine. Et smuk shine de rigtige steder kan næsten gå som en smuk øjenskygge. Prikken over i'et vil jo være lidt mascara, men ellers er du faktisk klar.